hedder Jeanette, og jeg er 30 år gammel. Kommer oprindeligt fra Odense, men er bosat i København. Jeg er så heldig at være nomineret til Vækstprisen 2014 i kategorien Årets Kvindelige Iværksætter. Og det er jeg med mit site realityportalen.dk, som er Danmarks eneste reality-site, som producerer egenproducerede nyhedsartikler hver dag. Sitet gik i luften i maj 2012. Og det er egentlig et site, der er lavet på baggrund af en kæmpestor opgave, jeg lavede på min overbygning i journalistik, hvor censor til eksamen valgte at rejse op og sige, altså, Jeanette, hvis du starter den her portal, så gør jeg. Og så tænkte jeg, nej, det gør du ikke, for det gør jeg selvfølgelig. Så jeg cyklede faktisk direkte hjem og undersøgte mulighederne for at blive selvstændig i mediebranchen og lave sådan et nyhedssite, som jeg nu har. Det tog faktisk rimelig hurtig fart, fordi at, ja, jeg ved ikke, altså, det er jo bare en genre, som rigtig mange mennesker synes er sjov at følge med i, og vi har jo måneder, hvor vi har op til 300.000 unikke besøgende. Vi har en sindssygt dedikeret læserskare, som jeg elsker. Jeg synes, det er fantastisk at se så mange dedikerede læsere på vores site og på vores Facebook og Instagram og Snapchat osv. Det gør jo det hele værd at være iværksætter på det her site, selvom det har været sindssygt hårdt. For jeg har været alene om det hele vejen igennem. Og når man vælger at forære sine produkter gratis væk, så er det altså hele tiden en udfordring, da man hele tiden skal tænke over, hvordan man tjener penge på nyhedsartikler. Lige nu, der sidder jeg faktisk på min altan i Mexico. Jeg kan lige... Wow, sådan der. Ja, så kan vi lige se udsigten her. Ikke det værste at vågne op til hver morgen, skulle jeg helst sige. Vi er i Mexico lige nu for at lave presse på den næste sæson af Paradise Hotel. Og det er jo bare en af de ting, som er mega fedt ved det her. Altså, som gør det hele værd. Og jeg håber derfor også, at I vil stemme på mig. Fordi at jeg har jo tænkt mig, at realitybetalen skal eksistere i mange år fremadrettet. Det vil det i hvert fald være det fedeste. Og med den fart, sitet har haft på de sidste par år, så... Så jeg slet ikke at tænke på, hvor vi kan nå hen. Så stem på mig inde på ivækst.dk. Så vil jeg takke af, før jeg koger fuldstændig over her. Det er pænt varmt, skulle jeg helst sige. Vi ses i Danmark. Hej!